Og nu er jeg back. 3, 11, 80, 71, fjerde periode, sinusfører, bla bla bla. Og der er en kurv. Men en forkert kurv. Okay, der er en kurv. Det er en rigtig kurv. Og så vi er til at stå sikre. Forhåbentlig. Vi skynder os at blive færdige. Vi har kun 3 tor. Men skynder os at blive færdige. Vi har kun 60 minutter tid tilbage. Jeg er ikke sikker på, det er nok. Kom igen. Ja! Yeah! Ej, Ivan! Ej! Tissos. Nå. Ud til os. Kom så, Stinus! Hvad siger du? Jeg tror, din tid om. Well, Wormsted. I said, hey, hey, slå nu til, mand! Hvad laver du? Jeg mener, ordentlige afleveringer. 83, 73. Boks ud! Manden før bolden. Time out der. Hey, time out. Er du ret? I burde annullere scoringen. Og så kalde timeouten. Kan du stadigvæk have den? Det var et nej. Har I ikke fået dem nu? Hey, 24 sekunder, det er dit job at høre på mig herovre. Du sidder længst. Jeg kan slet ikke høre. Du sidder længst den her vej. Jeg kan slet ikke høre. Så du tager noget og råbe noget højere. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Jingle all the way, all the way, one way, oh. Godt arbejde, Loft. Og så kommer Jean-Claude på banen igen. Okay, press break. Godt reddet. Hey, dreng, skal vi lige koldt vand i blodet her? 2 minutter mere, 2 minutter mere. Fjern den arm. Han fejler. Okay. Kom, sjov, det gør han ikke. Han pegede. Arbejde! Fordi den ramte foden. Bare rolig, jeg har 20 sekunder. Det har I slet ikke. Arbejde! Her, tålmod! Spil sammen, drenge! Spil sammen! By the way, 83-78, Stenus. God skydning! Spil sammen! For helvede! Du er sammen med alle de hvide. Kom nu, mand.
der. Godt, god skud. Forsvar! Arbejde. Godt så. Arbejde! Stor klor. Klar til at rotere. Tal sammen. Det er ringe, det der. Det er faktisk rigtig ringe. Spil sammen, dreng. Spil sammen. Og blok til Adam Hede.